Godmorgen. Er du træt? En smule. En smule måske. Men det er rimelig varmt inden til den nu. Se det med at blive filmet. Så tidligt. Nej. Nej. Det var skov bare så tre foto. Jamen, så prøv det. Ja. Ja. Ej, godmorgen. Ej, jeg er så frisk i dag, samtidig med, at jeg bare er latterligt træt. Morgen klokken 4, ved solen bare stod lige i hovedet på mig. Men ja, det skal nok blive godt igen. Så kan vi få træ og brød. Så vi kan få noget æg. Hvorfor er det, I leder efter i stedet for morgenmad? Det er fordi, at vi plejer jo at spise havregrød. Og det... Alle er blevet trætte af havregrød nu. Nej, nu lyver så. Nej, han lyver. Brune og dig er trætte af havregrød. Dejligt. I spiste det heller ikke i går. Det smager af pølsehornsdej. Det smager faktisk af pølsehornsdej. Nej, det gør det ikke. Det er på deres skyld. Nu går jeg ind og finder ud af, om der er noget... Det er alle andre skyld. Jamen, jeg kunne godt bestemme det. Hey. Og ja, det der kajkage, de siger. En kop kaffe, 10 kroner. Hvor står den? Hvor står den, ja? Vi kan sagtens vente. Ej, det var perfekt. Nu er det bare sådan en muffin til sidst. Prøv at se, den ser glad ud, men den har mistet et øje, den der. Den der, den kigger sådan lidt skråt. Den der er meget forbavset. Skagen. Det er mega hyggeligt til en lille bro, så hvor vi sådan har tid til at smøre rundstykker til en og sælge lige en kop kaffe, som egentlig bare var til dem selv, som vi bare havde sat skilt op. Så at det kaffe, de har solgt os nu, det var det samme, de solgte på en uge. Ja, fire kopper. Det var sjovt. Så det er så lokalt. Ja. Det er fedt op. Der er masser af kaffe derinde, hvis du skal have. Ja, det er godt. Jeg savner godt nok vores grød, men det her det kommer på anden pladsen. Ja. Fordi vi havde lidt travlt i dag. Ja. Jeg kan sagtens undvære grøden på det her. Når det er sådan her. Nej, ved du hvad? Vi lever sgu bare grød til aftensmad. God idé. Ja. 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 Ja.
ikke, det er en grusvej, det her. Nej. Går der ikke en lille færge her også? Nej, det er her ved Randers Fjord. Nå, okay. Når man kommer lidt længere ned, så går jeg ind til Randers Fjord her. Der er sådan en lille færgefart over, hvor det faktisk har været snoretræk over. Ah. Nå, okay. Bredere og jeg. Det var også der, det var, der var noget om i fjernsynet med bilerne, de kørte i havnen. Nå. Ja, det tror jeg, det var sidste år. Okay. Der manglede noget afskærmning. Ja. Nå, ja, okay. Det er ikke så heldigt at køre i maj af fjord. Det er Anders. Nå, Anders også. Ja. Vi har lavet lidt om på ruten. Vi vælger at køre en Marguerite-rute ned omkring Rebild Bakke, og så følger vi simpelthen bare slavisk Marguerite-ruten. Og så kommer vi ned over Maja Fjord, og så ned omkring en by, der hedder Assens, og så ned til... Var det byen, der hed Maja? Sådan er. Det ved jeg sgu ikke. Det er Maja Fjord i hvert fald. Var det byen, der hed Maja der? Hvor der er en masse motorcykler, der holder ind der? Jeg ville hørt det noget, jeg lige præcis skal høre, men det er noget helt andet. Det er ikke Maja. Maja. Jo, det må det være. Ja. Så der holder vi, og der spiser vi, der spiser vi simpelthen frokost. Jeg tror, det er tid der til at spise frokost. Det kan vi godt gøre, ja. Hvor henne? Nede ved Maja. Der hvor vi skal køre ned nu. Okay. Så spiser vi simpelthen frokost der, og så kører vi videre derfra. Så må vi i gang med at lade vores Gold Zero batterier op, sådan så vi kan lade vores telefoner op og vores udstyr op i aften. Så det tager, hvor lang tid tager det at lade en telefon op på den her? 2 timer eller sådan noget? Det virker altså bare. Ja, det fungerer skide godt. Mm-hmm. Christian, hvorfor kørte vi ikke igennem Rebild Bakke og Rold Skov? Det gjorde vi da også. Det var Rold Skov, vi kørte i. Jamen Rebild Bakke, det var det med lyngen og de der sindssygt høje bakker, vi kørte igennem sidst. Det har vi kørt før. Så uanset hvad, så har jeg ikke planlagt ruten igennem der. Boring. Nu skal vi høre, det vi gør, når vi nu er færdige med at spise, så kører vi til destination, hvor vi vil dele os faktisk. Vi smider noget af jeres grej. Andreas, Allan og jeg, vi sætter telt op, og Rune og dig kører ud og handler. I får en dosmer-sæde med. Og så sætter vi teltet op og leger op imens. Mm. Velbekomme. Tak for det. Du kan sagtens sidde lidt, altså du sidder langt frem. Du sidder sådan rimelig. Og så sidder man sådan rimelig oprejst. Rimelig oprejst, ja. Med tranken med eller hvad? Ja. Ja, kan man sgu godt holde ud. Så kan man også godt sætte det tilbage, hvis man skal køre det. Ja, det er mega fedt. Det sidder fandme godt. Og så er det sur gammel i aften også. Det er lige så ene. Det er en fed cykel. Hvordan med venstre? Ja. Der er sgu ikke så meget. Der er ikke så meget. Det er fint. Det passer godt. Hej. Det er jo sådan det evige helvede. Min, jeg har jo R6'eren der, og der har jeg lige pillet vindskærmen af, fordi jeg synes stadigvæk, det larmer fuldstændig sindssygt. Og det tager så lang tid at indstille min korrekt. Så når jeg endelig rammer den, så ryger den på et eller andet tidspunkt lidt ned igen, og sådan, fordi den sidder bare på styret, ikke? Og så ryger den lidt ned lidt op, og så det er umuligt at ramme det samme. Ja. Der er det fedt med sådan en maskine, der bare er lavet til det, så ved man bare, at det virker. Ja, ja. Så er der ikke så meget der. Jeg har været til Tyskland med dem, dengang jeg var plejt der bagpå. Og der har de så, den tyske klub har lavet en, hvor motoren står, og så står der sådan en vandpump på baghinden, og så står den og pumper vand rundt i sådan en kar der, fordi de smelter på det der med gyldepumpen. Det kører altid den her, sikkert.
Glid ind i jorden. Den er sjov og hyggelig at køre. Ja, det var på grund af Fordic. Nu har jeg kørt på den inde i Aarhus. Det er belagt med den der overflade der. Det er den perfekte. Den er ikke sådan rigtig fed at køre herude på landet. Det der med at køre ind i byen. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Hvor lang tid har du kørt motorcykel? Jeg har kørt motorcykel siden jeg var 18 år. Det er jo 5 år. Okay, ja. Og startede med at køre MZ'er. Ja, det startede jeg også på. Jeg havde også en lækker. Og sådan, ja, MZ tror jeg faktisk, jeg havde allerførst. Ja, min morfars MZ'er. Der er ingen. Jeg sådan, der lyser lige ud, selvom man drejede. Kæft, det lyder godt, mand. Jeg kan bare altid høre, når det er sådan en, der kommer kørende, så tænker jeg bare... Men din er også tosindret jo, ikke? Jo, der er lidt det er parallelt til den. Ja, det er ja. Det lyder bare ligesom græsluft. Ja, på steroider. Ja, selvfølgelig. Så har vi fundet aftens bålplads med to shelters. Er det til rum her? Det er varmt i dag, og vi er ankommet til det her smukke sted med virkelig fed udsigt. Men vi kan ikke rigtig finde noget at brænde. Så ellers er det jo ikke noget problem. Det er bare brænde, og det er jo problemet alle steder. Bare finde ud af en skov. Hvor Andreas? Andreas han er taget op og tjekket en anden plads ud, som ligger lidt længere op bagved. Dejlig hver dag. Vi er op på 24 grader nu. Så det er stadig behageligt, så længe man bevæger sig eller kører. Meget grøn skov. Men det skulle altså ligge derop. Lige derop et eller andet sted. Selvfølgelig kortet. Det andet sted vi har fundet, det har en bålplads og to shelters. Men det har ikke noget vand. Det er ikke så meget plads heller til at slå et telt op og sådan noget. Altid hyggelig i en skov, synes jeg. Spændende. Altid spændende, om man kan se, om man får lov til at se nogle dyr. Jeg synes lige, jeg har hørt noget. Hvad fanden er det der? Ej. Og det der? Ej, der er hjerter på! Det ser da underlig ud. Hvad har de mon brugt dem til? Det kan være, det er sådan et spil af et eller andet art. Nå, lad os se. Der er masser af brand der. Et fint bålsted, hva'? Ej, hvor er det hyggeligt. Ser det rigtig hyggeligt ud, det her. Eller det kan blive det. Ja, det her er så et kæmpe tag. Og en masse bord. Det er meget ujævn her, kan jeg se. Så at slå
at slå telt op er nok ikke lige så muligt lige her. Men man kunne jo gøre det herinde i. Der er masser af plads her. Man sætter det op herinde i midten. Det er rimelig nyt bygget, ser det ud til os. Nå. Spændende. Skal vi lige se, hvad det er for noget af det deroppe? Helt flæk. Ej, trolde. Ej, hvad fanden er det? Måske en gevær. Okay. Det er nok varmt. Jeg er gået derop. Nu skal I se. Der er masser af brænde. Og ja, er det brænde, der er? Kæmpe tag. Ej, der er jo mere rundt om, der ligger masser af brænde. Kan man godt sove inde i den der med bordene? Ja, fordi der er plads inde i midten. Okay. Der er bålpladsen. Der er masser af plads inde i midten, så man kan sagtens slå teltene op der. Og der var troldeskoven. Troldeskoven? Ja, det er jo kæmpe nationer. Det er som om, de har deres urtehæve der. Ja, med en masse trolde. Ja. Jeg tror, det er nogle børn, der har lavet det. Fordi der fandt lige sådan en gevær også. Ej! Så har han lavet en shotgun. Ej, det var sjovt. Andreas, kan du komme her og kigge en gang? Ja. Eller, retter, du skal lige have dit sæde igen. Ja, tak. Det har været savnet. Airhawk. Jeg troede, det var noget pjat. Men hold kæft, hvor er det fedt. Ja. Jeg har bare siddet helt vanvittigt godt. Det er sådan lidt ligesom at sidde på sådan en kontorstol, der, hvor sædet kan vippe frem og tilbage. Ja. Når du giver gas, så vipper den lidt tilbage. Og når du bremser, så vipper den lidt frem. Ja. Så du er hele tiden i bevægelse, så du får ikke de der sædesår-agtige noget, hvor du sådan bliver sådan lidt øm i bagdelen. Du får luft igennem. Og du får luft igennem hele tiden, ja. Så det, du sveder ikke. Du sveder ikke på samme måde. Nej. Og det er vildt fedt det der med, at når man, altså normalt så skifter jeg meget stilling, så sidder jeg fremme, så sidder jeg tilbage, frem og tilbage hele tiden. Den her, der er du sådan hele tiden i bevægelse. Mm. Det er altså virkelig godt. Men det kan være, at du skal have lidt luft ude af den faktisk, fordi nu tog du den jo bare med min, eller fyldte den. Ja, jeg brugte den bare sådan, som du havde gjort det, og det var faktisk fint, synes jeg. Okay. Men jeg kan forestille mig, når man så kan customate det fuldstændig, som man... Ja, fordi man skal jo bare faktisk, nu er det på den her side, så er herovre, der kunne du åbne, og så har du en lille ventil. Nå, så kan man puste eller luft ud, tror jeg. Ja, fordi man skal faktisk ikke, man skal ikke svømme på det. Nej. Man kan bare puste ind med munden, ikke? Ja, for jeg svømmer en lille smule på det. Ja, det skal jo bare være sådan lige, at du ved, sædet er der, men du skal ikke mærke sædet selvfølgelig. Det er altså, men kan man få dem i andre størrelser, eller er det bare det her? Ja, nu er det R-modellen, og den findes kun i den størrelse. Ja. Det er deres yrdensmodel. Men så findes der også... Så det er sådan toppen af poppen? Ja. Ja, så findes den originale R-hawk. Som også findes i forskellige størrelser. Okay. Og så findes der Airhawk 2, som er lige er kommet. Fedt. Det er sådan lidt en lidt billigere model, men den findes i forskellige størrelser. Sejt. Så det kan være, at du skal have sådan en. Det kan sgu være. Jeg har i hvert fald været rigtig glad for den, så jeg glæder mig til det. Det kan jeg fandme godt. Ja, jeg tror, du må have savnet den i dag, for det var i hvert fald rigtig lækkert at prøve den, vil jeg sige. Især når man kører sådan 5 timer. Ja, man kan sige til de lange ture her, hvor man skal køre og køre og køre hele tiden, ikke? Der er det jo altså virkelig guld værd. Ja, velkommen. Vi kommer tilbage på dit sæde nu. Ved du ikke, hvad en skydelærer er?
god leje. Der er blevet lavet bål. Jeg skulle lige overhente noget træ herovre. Det var sådan en flot stable noget træ op ad nogle andre træer. Og så så jeg, der var en del humlebier inde i en af stammerne. Så tænkte jeg, nej, hvad der var det? Så havde jeg lige snudt lidt langt frem. Lidt for langt frem, og så før der var sådan en svær måde at starte mig på næsen. Så jeg synes, det der var lidt interessant med et humlebibo. Det har jeg aldrig set før. Så, men de vil gerne være i fred, ser det ud til. Så pas på med at gå derover og tisse i aften. Jeg glæder mig sgu til i morgen, til fællesturen der. Ja, det bliver ret spændende. Fællestur, arrangeret af en anden. Ja, han hedder Mike. Mike, som er der en af vores seere. Han kom jo ned til Svendborg MC Åben Hus, ja. Hvor Mads og jeg var nede. Han ja. Kommer fra Silkeborg, så snakker vi med ham. Og så sagde vi, til ham, at vi skulle her til Jylland og køre rundt, og så spurgte han, om han ikke ville arrangere en tur rundt om Silkeborgsøerne. Og det vil han heldigvis gerne. Han er jo kendt i området, så det er super fedt. Det er også fedt det der med, at den guidede tur rundt om søerne. Velkommen i udkøkkenet. Her er der vin. Så er der øl, og der er vand, og der er energidrik. Så er der noget mad, noget hakket oksekød, nogle champignon, bacon i tern, og vi har købt noget espresso, kaffe, og nogle løg, og er der også nogle kartofler? Ja. Ja, og kartofler også. Pose. Og chips, piskefløde, hvidløg. Det bliver rigtig godt, og så har Andreas lige lavet en skraldespand. Det er fandme fedt. Vi har det hele. Ja. Skal vi ikke skal vi ikke lige hen måske? Kan man pille sådan? Ja. Så det kommer. Christian. Tak. Okay. No titanium. Of course. Det er så bare blødt op. Shit, man. Så er vi i gang med at lave mad. Prøv lige lidt forret her. Åh, det er godt det her. Hvad har du lavet? Jeg har lavet potata med olie og hvidløg og krydderier. Det ser rigtig godt ud. Og så skal vi ligge på bålet. Skal du lige have vasket dine fingre? Ja, tak. Jeg havde gerne lige rimelig meget mere. Vi købte noget. Det opløser, det er da fedt. Har det. Og så skal vi have noget oksekød og sådan lidt en kødblanding fra her. Hvad laver du, Andreas? Jeg laver skovchampignoner fra Superbrugsen. Det er ægte skovchampignoner fra Superbrugsen. Nu er de her. Jeg tror, det er rigtig nu. Nu er de her. Og Allan forbereder vores eneste varmekilde. Jeg har lavet et lille bål, og man skal altid tage sine forholdsregler, når man er ude sådan et sted her. Fordi der er så meget græn og skov og kvæs omkring en, så man skal altid tænke over, når man laver et bål i en skov, hvordan man laver sit bål, og man skal ikke bare begynde at fyre en masse brænde på, fordi at det er hyggeligt, eller fordi man bare, nu skal man have et bål. Nej, man skal. I dag har jeg valgt at lave et lille bål, men effektivt bål, som man stadigvæk kan lave mad på. En masse gode gløder. Og vejret der heldigvis, når det ikke blæser. Hvis det blæser, så skal man selvfølgelig så passe endnu mere på, fordi så ryger der lidt gløder videre over, og kan måske sætte ild i et eller andet. Så det skal man bare lige tænke på, når det er, man laver bål ude i naturen i hvert fald. Så. Skal noget fløde på? Piskefløde, det bedste i hele verden. En halv liter. Og 38%. 38%, ja. Det er godt. Den skal det være. Vi prøver på den billige. Så er der også kartofler til jer. Mad fra bål smager bedst,
God rødvin og mjød. Ja. Hjemmebrygget øl. Åh, det smager godt der. Ja, det er mega godt. Sindssygt godt. Hvis man bare gider at vente på maden, så får man altså også noget rigtig, rigtig godt ud af det. Ja. Og det er det, der er lækkert ved at lave det herude i naturen. Man sætter bare så meget mere pris på et godt mål til mad, når man sidder herude i ingenting. Ja. Mm. Det smager bare så godt. Og også det der med, at man kan se, at maden bliver lavet, og man bliver ved med at kigge på det en time, inden det er færdigt. Ja. Inden det er færdigt. Langt. Ja. For at komme hen til maden. Det har vi faktisk. Ja. Man har arbejdet hele dagen. Ja, man har arbejdet hårdt for at få et godt mål til mad. Beslutningen er blevet taget. Veje er blevet valgt. Og den her tur har også været anderledes for alle de andre ture, vi har været på, fordi det har været ren friluft den her gang. Ja. Så det har været virkelig ude for os selv. Og dem, vi har mødt, har bare været, når vi sådan har kørt rundt og holdt nogle små stop, så sådan, så vi har været meget overladt til os selv den her gang. Ja. Det var vi også i Norge. Der var ikke nogen mennesker. Nej, der mødte I overhovedet ikke nogen. Vi mødte ikke nogen til mennesker. Ikke engang turist med Kade Frådal og de andre steder. De var nok i deres sommerhuse eller noget, ikke? Det regnede. Vi var faktisk sydpå, hvis du var campingfatter. Nå, ja. Vi troede, vi skulle til skumfest i Brodal. Det var, det var der ikke noget af. Nej. Det skulle da være en meget god dag i dag. Ja. Ja. Det synes jeg. Det er fedt sted, vi fandt her. Ja, virkelig. Og nogle hyggelige ture og ruter, ja, vi har været ude på. Mm. Og så kan I huske den rute der ind igennem grus og sand? Ja. Åh, for helvede. Fuck, det glemmer jeg ikke, mand. Jeg var ved at sidde fast flere gange. Benene det var faktisk, ned. Det var faktisk ikke meningen. Ja, det er godt at tage benene. Ja, det ved jeg nu ikke. Jeg synes, det var mere forvirrende. Men det var i afmagt. Det er bedre, end du vælter. Ja, det er helt sikkert. Savnede lidt min knopdæk. Ja, det kan godt stå. Det havde været nødvendigt der. Ja. Men det var rigtig eventyr, fordi at turplanlæggerne vidste ikke engang, at vi kom på, at vi kom ind igennem det der. Du må jo undskylde, men jeg synes faktisk, det var fedt. Det var det. Ja. Det var rigtig fedt. Det er det, som der skaber det eventyr, tror jeg. Ja, det, jeg tænkte også, ej, det er fedt det her. Uforudset. Nu er vi lige kommet igennem det her sammen. Mm. Ikke? Ja. Nu har vi endelig noget til fælles. Ja. Jamen, vi havde jo lidt at snakke om, kan man sige, efter det. Ja, for fanden. Det bliver lidt spændende at se i morgen, når vi skal til Silkeborg, ned til Gejlekiosken, og så se, hvor mange der kommer med for det vores fællesskab. Det glæder mig virkelig meget til. Ja, det bliver virkelig spændende at se. Ja. Og det er fedt, at der i det hele taget, at der er nogle af vores seere, som vil være med til at køre en tur med os. De interesserer sig i at være med på vores ture. Ja, ja, det er fedt. Ja. Det er fandme sejt, altså. Jeg glæder mig også til. Det skal vi gøre noget mere af. Ja. Jamen, skal vi sige skål og sige tak for en dejlig dag? Ja, så går vi i seng. Og så går vi i seng, så vi kan være frisk til i morgen. Ja, tak for god mad. Ja. Det ligger godt. Rigtig god mad. Det gør det. Det smagte godt. Det gjorde det. Ja. Skål. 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 På god vin. Så på god vin, ja. Ja, man skal skåle sådan her. Skål.